Godmorgen Henrik, og stort tillykke med fødselsdagen. Det er mandag morgen, det er den 22. august 2016, og du fylder 50. Jeg vil gerne have kommet forbi til en morgenkaffe hos dig og fejre dagen, men tænkte, at jeg nok kom til ulejlighed, og ja, du er nok også taget på arbejde allerede, så jeg går op på Valders hundeluftningsrute, og som du kan se, så er vi nu halvvejs på denne fantastiske strækning her, og der er simpelthen stadigvæk meget lang vej igen, og der er ovenkøbet lys for enden af tunnelen. Og du kan også se, at solen den spreder guld over sky og over skov og bakketop. Så jeg vil lige tage en skål med dig. Jeg vil ikke give dig nogen gode råd, som min svoger gjorde. Han er også noget over 50 og har lidt mere livserfaring. Der er kun én ting, jeg vil sige til dig. Og det er, at når der skal tages billeder af dig og video, så sørg altid for, at det bliver taget lidt fra ovenaf. På den måde, der undgår du, og at dobbelthærene bliver vist frem. Så Henrik, skål, og tillykke med fødselsdagen. Fantastisk dag. Hej hej.